Det er dejligt at være her, det er jo ikke på den måde. Nej. Sådan er det at være her. Med den tog. Og på den måde kan jeg få lov til at lige sige glædelig jul til jer alle sammen. Og glædelig jul til jer alle sammen. Og godt nytår. Og påske og pinse og lige over der. Vi går i gang nu. Det er flot ud, at du gør det der med. Det er så flot ud.